to begin. Introducing Pokemon X and Pokemon Y. Det der, det er den nye generation af Pokémon, der kommer ud. Det er generation 6, og det er X og Y hedder den. Det er 3DS Exclusive, og det er mega fedt. Jeg glæder mig til at se den. Selvom jeg ikke er en stor fan af Pokémon, så meget mere. Jeg kunne bedre lide de gamle, men nu ser vi, hvordan det ser ud. Fordi det her, som I så før, så var det jo en decideret faktisk game footage. I kan prøve at søge på Google efter det, søge på YouTube efter Pokémon X og Y. Der er der vel kommet en masse trailers med det. Jeg er meget spændt på det. Jeg er meget spændt på, hvad der sker. Det kommer først til oktober, men så skal man i hvert fald være spare op til den. Og selvfølgelig så har jeg en 3DS, som er en exclusive spil jo, så det er mega fedt. Jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at fungere. Så ja, det var lige en hurtig nyhed, jeg vil give jer. Vi ses!